Det er tidligt om morgenen i den gamle by i Aarhus. Alt ånder endnu fred, inden det vælter ind med gæster. Else Johansen er netop mødt ind for første gang i lang tid. Det er min 11. sæson nu, ja. Så det bliver noget af en livsstil. Det er noget, som jeg slet ikke kan undvære. Jeg kan ikke i hvert fald. Pensionisten fra Aarhus skal i vinterferien spille rollen som Martha. Og hernede klæder vi om. Og nu er det jo altså, jeg frygtelig gerne vil ind og finde min dragt. Man går ikke på gaden uden hat. Sådan. Hvor skulle vi være? Vi er i Havbrogade, årgang 1927. Kom indenfor. Så er vi hjemme. Som aktør i Det Levende Museum er der mange faste opgaver. Nu begynder jeg så at sørge for, at kaffen kommer til at køre, og efterhånden som folk kommer ind i stuen og sidder, så skal jeg jo til at holde opvasken for hånden også. Alt i alt ligner det en helt almindelig arbejdsdag, men det gør slet ikke noget. Jamen altså, i min alder, så sidder de fleste hjemme i sofaen og synes, at det er fedt nok, og det har de det rart med at være. Det synes jeg sådan set også, det er til tider. Men jeg skal altså ud, hvor der sker noget. Ja, det kan jeg. Og der er en lille rødbede her. Ja. Og I kan komme ind og sidde i stuen. Else Johansen er en af de mange ældre, der underholder museets gæster, men hun arbejder også sammen med nogle af de unge kræfter. Vi samler på glade gæster, gør vi ikke, Søren? Jo, du vil helst have. Søren Østerlund er præcis 40 år yngre end Else. Vi hygger os og har det sjovt. Og altså både, man kan sige, uden for roller og inde i vores roller fungerer vi godt. Hun har altså været en del af den gamle by i 11 sæsoner, men hun har slet ingen planer om at sende Martha på pension. Jeg har det sådan, som cirkusheste må have det, når de lugter savsmuld i manesien. Begynder vi forår igen, så savner man det. Kom igen lidt senere. Så får jeg vasket nogle kopper op og få noget mere kaffe til jer. Tak for besøget.